Vi står herude i naturcentret, og der er jo salg af hjortekød. Kan du fortælle lidt om, hvad går det egentlig ud på? Ja, vi har jo dyrehaven herude på Hindsgavl Halvøen, hvor der er en masse krondyr og dådyr, der går og græsser for at pleje vores naturareal herude. Men de går jo i en hegning, og derfor er det nødvendigt at regulere antallet af dem, fordi der må højst være et vist antal dyr i den her hegning. Så hvert år så regulerer vores skovfoged dyrene, han afskyder, og i år har han afskudt ca. 100, eller kommer til at afskyde 100 i alt. Og det dyrekød, vi så får ved den her afskydning, det bliver slagtet hos en vildslagter i Egtved. Og så får vi det tilbage hertil, og så får vores restauranter, de køber noget af os, og en slagter her, og resten sælger vi så i vores gårdbutik her, så borgerne også får glæde af den her offentlige dyrehavskød. Det lyder af mange, at man skyder 100 dyr, men der er jo også ret mange herude. Der er jo. Vi har et maks antal herude på 350. Så når der er flest, så er det 350, og så her i løbet af vinteren, så bliver der så skudt af ca. 100, og så i foråret, så kommer der jo nye kid herude, og så når vi op på maks igen. Og så er det vores skovfod, der ligesom regulerer, han ved, hvad det er for nogen, hvor mange der er de forskellige, så man får et tilpas antal i forhold til dådyr og krondyr og alder og hunder og hanner. Men nu er det ikke både krondyr og dådyrkød, man sælger? Ja, det er både krondyr og dådyr. Og vi sælger hakket kød, og vi sælger filéer, og vi sælger mørbrad, og så køllesteje. Så der er rig mulighed for at smage noget vildt? Ja, der er rigtig god mulighed for at smage, og vi har små steje og større steje, så man kan også lige prøve an, og så komme næste gang, vi sælger, og købe en portion mere. Det kunne være, at vi lige skulle nævne, at det bliver slået op i Mælfartposten, når der er salg, fordi det er ikke sådan fast. Nej, vi har åbent i dag, og så afhængig af, hvor meget vi sælger i dag, så har vi muligvis åbent igen om 14 dage. Men vi annoncerer i Malfa-posten og på Dyrehavens hjemmeside. Man må sige, at jeg synes, der kommer ret mange i dag, så det kan være, der går et stykke tid, før I har åbent igen. Det har været en succes, men vi har også meget kød. Så vi håber igen, at vi har åbent om 14 dage eller en gang før jul i hvert fald. Du skal have tak, fordi du lige vil gøre os lidt klogere på det. Det var så lidt.